For at få Dolf på rette spor, har Wulf taget ham med til Jylland. Der skal de besøge TV's havemand Søren Ryge Petersen. Han skal lære Dolf besindighed og ro. Jeg siger bare, at det er din absolut sidste chance, hvis du gerne vil være det her show. Det er bare det eneste, jeg siger. Dolf er bange for Wulf. Så bange! Ja. Vil du have sådan en dejlig halspastel her? Det er en økologisk halspastel. Nej! Det har jeg ikke lyst til. Det er tilfældigvis det sidste, jeg har lyst til. Så er det roligt. Søren står herovre. Kom så. Hej Søren. Hej. Goddag. Velkommen til Jylland. Tak skal du have. Jeg har sådan glædet mig. Jamen det er vi også. Ja. Det er Dolf. Hej. Søren Ryge Petersen. Lad mig starte med at sige, at jeg synes, du er meget, meget deform og Dolfs dødsfjende nummer et. Du svanser omkring og løfter lidt jord og planter et frø. Og hvad kommer der op af jorden? Planter! Det er jo tåbeligt! Ved du, hvad der skal komme op af jord? En amerikansk elitesoldat, der er blevet levende begravet i Vietnams jungle, men gemmer sig tilbage og massakrerer hele den lille landsby med sin maskinpistol. Sådan! Tag den, jætkonger! Dø! Dø! Kuglerne flyver omkring ørerne på Dolf, men han kæmper sig alene! Han kæmper! Dø! Det må du undskylde, Søren, men det er også det der problem, han har et ret vildt temperament, Anders. Ja, og det er derfor, I er kommet her. Og jeg vil også gerne give lov til i det her sammenhæng at udtrykke en taknemmelighed, fordi du hjælper os. Og derfor har jeg medbragt den her gave, som jeg håber, du vil plante i din flotte have. Det er typisk dig, Femset Wulf, at medbringe en værdende gave. Dig og Søren Ryge er to små frøkner med planter og gaver og alt muligt. Søren, du ligner en sød gammel dame. Bruger du curlers? Går du med hofteholder? Skal du ikke snart have farvet dit hår blot og have en håndtaske med en lille vogte i? Giv mig den grønne plante. Af jord er du kommet, og tilbage i jorden skal du lige nu. Sådan, så er den klaret. Død det kølle. Stop. Færdig. Altså, Søren, det er det der problemet. Altså, og kan du ikke hjælpe os med det? Kan du ikke lære ham et eller andet? Jo, det er jo derfor, I er kommet. Og jeg tror faktisk, altså, tålmodighed. Mm-hmm. Jeg har brug for en mand, der kan hjælpe mig med noget. Dolf, du skal hjælpe mig med noget, og du skal først og fremmest være tålmodig. Vi skal herinde i standen. Du går du ind og drikke kaffe imens? Det her, det I er sikker på, at jeg ikke skal med? Ja, det klarer vi nok, du. Hvor skal vi hen, Søren? Skal vi finde noget ekstremt kemisk ukrudtsmiddel? Søren, ved du godt, at mennesker også kan være ukrudt? Dolf nævner i flæng, trækker drengen David Ove.